Vi har et kvadrat. Og et kvadrat har 4 lige store sider. Ikke også, Katrine? Ja. Og hvis det her kvadrat det er på 2 fod her, hver side, og 2 fod på den her side, hvor stort er det så? Så er det 4 Ja, fod. det er det nemlig. Og hvis vi gerne vil have et dobbelt så stort kvadrat, hvor stort skal det så være? 8. 8, ja. Hvordan tror du, at vi finder et dobbelt så stort kvadrat? Det er jo stregen dobbelt så stor. Ja, det kan vi jo prøve. Laver den her dobbelt så stort, så skal den være på 4. Og hvis vi laver den her dobbelt så stort, så kommer den op på 4 der også. Og så skal de jo være lige store, alle siderne. Sådan der. Men hvor stort er det her kvadrat nu? Hvis du tæller firkanterne. 16 kvadratfod. Og er det dobbelte af 4? Nej. Nej. Så må vi finde en anden måde at gøre det på. Men altså, vi ved, at det må være større end 2 og mindre end 4 længderne. Ikke? Jo. Jo. Hvad tror du så, det skal være? 8. Nej. Det skal være større end 2 og mindre end 4. 3. 3. Lad os prøve at lave det på 3. Har 3 her. Og 3 her. Men hvor stort er kvadratet så? Så er det 9. Og er det dobbelte af 4? Nej. Nej. Men prøv at se her. Hvis vi nu halverer. Vi ved, hvor stort er kvadratet med 4. Med længden på 4 side. 16. Og hvis vi nu halverer hver her med diagonalen. Sådan der. Sådan der. Hvad er det halve af 16? 8. 8. Og var det ikke netop så stort et areal, vi skulle finde? Jo. Så hvis vi tager diagonalerne i hver af de her firkanter, hvor stort er arealet af det her kvadrat? 8. Ja. Fordi at vi har herinde har vi 4 halve af dem her 4 trekanter. Og at det areal vi startede med, som var 2 gange 2. Hvor mange er der trekanter i det? 2. 2. Og hvor mange gange er 4 større end 2? 2. Ja. Så derfor så er det dobbelte areal af 4, det der bliver lavet med diagonalen således.